den her helt fantastiske maskine, som vi har med i dag i Sommer Summarum på Opfinderdag. Det hedder en evighedsmaskine, og det er lavet af en fyr, der hedder Gabriel Skifart, som kommer fra Rønde Ungdomsklub. Og den bliver kaldt evighedsmaskinen, fordi at der er jo denne her knap. Og når man tænder den her knap, jamen så kommer der altså en lille finger op og skubber knappen tilbage igen. Og så kan man blive ved på, lad os se en gang. Og den fortsætter bare igen og igen og igen. Og sådan kan man blive ved i en evighed. Så tak til Gabriel Skifart for den her.